Her på PN-beslag har vi som led i vores effektiviseringsproces investeret i den råbepower, der står bagved mig. Baggrunden for projektet har været, at vi har haft et ønske om at automatisere på eksisterende værktøjer. Vi har rigtig mange værktøjer, derfor var det ikke en vej for os at gå, at vi udviklede nye værktøjer, men derimod automatiseret processen omkring det. Vi fandt hurtigt ud af, da vi undersøgte markedet, at der var et godt match med biler. Vi har haft et godt samarbejde og god interaktion med vores tekniske afdeling, så alle har arbejdet godt sammen om projektet. Og som resultat er det også indkørt på den planlagte tid, og vi har opnået den planlagte besparelse med projektet. Og direkte afledt heraf har vi planer om yderligere 2 celler i år.